Hey Mikkel, har du set den nye VFF-app? Nej, det har jeg ikke. Nej, se. Kampprogrammet også. Hvornår er du fødselsdag? Ej, jeg er så gammel. Jeg tror faktisk, du var lidt ældre. Så kan du selv, så kan du se alle billederne på Instagram. Selvom du ikke har Instagram. Selvom ikke Instagram. Okay. Ja, det er meget. Også på Twitter. Der følger de også dig inde på Twitter. Der er, der er masser af tweets om dig. Sådan her. Den er rigtig fed. Så skal du ikke selv have den? Ja, det tror jeg. Ja. Der er noget med sådan. Ja, fedt.